Jeg vil gerne sige velkommen til foredraget om livets eventyr og livets skole, og det skal også blive et overblik over Martinus' hele værk. Og i går var jo en meget speciel dag, der var det jo solformørkelse, og den var jo fuldstændig op på Færøerne og på Svalbard. I Danmark snakkede de hele tiden om Færøerne, men op på Svalbard, der lykkedes det at se den i solskin, mægtig flot solformørkelse. Og i går var der også forårsjævndøgn. Det er et tidspunkt, hvor solen står i forårspunktet, der starter vi på sommerhalvåret. Og det gjorde vi klokken kvart i 12, kvart i midnat. Så vi er gået ind i sommerhalvåret, selvom det faktisk er stiv kuling fra nordøst, og der er lidt sne og lidt slud i. Og så er vi også meget tæt på Martinus' fødselsdag. Det er den weekend, der er tættest. Ikke på Martinus' fødselsdag, men sagens fødselsdag. Martinus var jo ikke så glad for, at man skulle dyrke hans person, men han syntes, det var meget vigtigt med den dag, hvor han fik sin kosmiske bevidsthed. Han gennemgik en hvid ilddåb og en gylden ilddåb, og så har han altså fået kosmisk bevidsthed. Han har fået et helt nyt sansesæt. Han kunne sanse i den åndelige verden. Han kunne se åndelige love, åndelige principper. Han syntes, det var ligesom den vigtigste dag. Og det var så den 24. marts. Og det regner Martinus altså for sagens fødselsdag. Så den kan vi jo så fejre om en tre dage. Og inden jeg kommer alt for godt i gang med foredrag, så vil jeg også lige, når vi er ved dato, omtale, at vi har her på Martinus Institut to meget glædelige begivenheder i maj måned. Og de finder sted to lørdage med 3 ugers mellemrum. Og lørdag den 9. maj kl. 14, der vil der være et åbent hus arrangement her, eller en bogreception i anledning af, at der bliver 6. symbolbog udgivet. Martinus har i alt tegnet 100 symboler, og han fik skrevet skriftlig forklaring til de 44. Men de sidste 56 fik han ikke skrevet nogen forklaring til. Men heldigvis så har han forklaret symbolerne i foredrag, som er blevet optaget på bånd. Og så har man så søgt alle de symbolforklaringer frem og bearbejdet dem fra talesprog til skriftsprog. Og for 3 år siden så lykkedes det at få ud den 5. symbolbog. Der var 33 symboler i den. Og det handlede alt sammen om sygdom og helbredelse i kosmisk belysning. En meget interessant bog. Og så var der 23 symboler tilbage, hvor nogen handlede om jordkloden som levende væsen, jordklodens rejse igennem spiralkredsløbet. Så er der en hel del om udviklingstrapper, altså udviklingsstigen. Udvikling er jo et af de allerstørste temaer i hele Martinus' verdensbillede. Og så kommer der en hel masse om rejsen gennem dødsriget. Måske næsten halvdelen af bogen handler om, hvad vi kan opleve under døden. Og så bliver det også lidt om menneskets seksuelle polforvandling. Vi har været enpolede i dyreriget, vi er mænd og kvinder. Men mænd begynder at ligne kvinder, kvinder begynder at ligne mænd. Vi er på vej mod at blive dobbeltpolet, der skal opstå et nyt køn. Det synes jeg, det er den største overraskelse i Martinus' verdensbillede. Der har været mænd og kvinder, der er mænd og kvinder, men i fremtiden, så skal der komme et nyt køn, et tredje køn, et dobbeltpolet køn. Og så slutter 6. symbolbog af med, at der er nogle analyser over det levende væsens struktur, dets evige treenige struktur. Og mandagen efter, altså mandag den 11. maj, så er bogen ude i boghandlerne, når man kan købe den. Og vi fejrede ikke noget særligt, da 5. symbolbog kom, men 6. symbolbog, det er sådan ligesom, så er alle 100 Martinus symboler udgivet. Og de er sådan ligget lidt nede i boksen, og nogen synes, de var, hvad hedder det, hemmelige eller apokryfe symboler. Og det var jo også lidt uretfærdigt, at dem, der var på instituttet, kunne gå og kigge på symboler, og dem, der var udenfor, kunne ikke. Så jeg synes også, det er den eneste logiske og retfærdige løsning, at alle kan få lov til at se på de her symboler. Så det er en meget glædelig begivenhed, at vi kan udgive de sidste 23 af Martinus 100 symboler. Og 3 uger senere, så har vi et åbent hus arrangement op i Martinus Center Klint, hvor vi fejrer, at Martinus Center Klint bliver 80 år gammel. Hvis man sådan regner lidt i 7-årsperioder, så fik Martinus det sin indvielse i 1921, og 7 år senere, i 1928, der trådte han for første gang ud i offentligheden og begyndte at holde foredrag, han begyndte at skrive og træde frem. Og 7 år senere igen, så blev så Martinus Center indviet, dengang under navnet Kosmos Feriekoloni. Og det startede med 7 sommerhus, og de blev sat til udlejning den 15. maj 1935. Så det er sådan set den officielle fødselsdag, men vi fejrer det altså lige lidt senere. Det bliver først den 30. maj. Og det, jeg kan lige fortælle også som en lille biting, at jeg har fået en artikel med i et astrologiblad, som hedder Horoskopet, der udgives af Carlo Jensen inden fra Astrologihuset.
Og der har jeg så skrevet en historie om, hvad der er sket de der 80 år op i Martinus Center Klint, og så har han så skrevet noget astrologisk til det. Så nu er vi jo lige, som jeg sagde, gået ind i sommerhalvåret, så er man gået ind i et nyt stjernetegn, så kommer der også et nyt horoskopblad, så den må I skynde jer hen og købe. Nej, I skal ikke skynde jer, for jeg tror først lige, den kommer om et par dage. Men det der. Og ellers så har jeg også selv haft den fornøjelse, at jeg har skrevet en artikel til Kosmos, og en artikel om fødselsdagen og om symbolbogen, og begge dele kommer i maj, så nu siger de med det her Kosmos, det bliver et rent Ole-nummer. Den ene artikel fylder 10 sider, og den anden fylder 12 sider, så jeg har også tænkt på, at jeg bør opkøbe restoplaget af det Kosmos der, så jeg kan gemme det her Ole-nummer. Nå. Men det skal jo altså handle om livets eventyr. Og det er jo interessant, at H.C. Andersen, han har skrevet en bog, som hedder Mit livs eventyr, det fortæller han jo om sit liv, ikke? Og Martinus' hovedværk, det er livets bog i 7 tykke bind på næsten 3.000 sider. Og hele 6. bind, den har han givet titlen Livets eventyr eller Guds rige. Så det er også sådan et begreb, Martinus har regnet med. Og Martinus' eget liv, det var jo sådan set også et eventyr. På et tidspunkt så lavede DR2, eller Danmarks Radio, altså fjernsynet, en serie om Gud og videnskaben og Gud og religion, og jeg kan ikke huske, men der var en i redaktionen i Aarhus, som overvejede at tage Martinus med i det, og så spurgte han, om vi kunne mødes. Jamen det kunne vi godt næste gang, jeg holdt foredrag i Aarhus, og så hørte han mit foredrag, og så snakkede vi sammen bagefter. Og så kunne han godt se, at det skulle ikke med i Danmarks Radios program. Men han sagde, den der historie om Martinus, det er en god historie. Jeg vil lave et program om Martinus en gang, for jeg synes, at det er en god historie. Og hvorfor var det så, han synes, at det var en god historie? Jo, men den gode historie er jo, at Martinus blev født 1890 op i Nordjylland imellem Sindal og Hjørring, og det var ude på landet. Man lærte lige at regne og skrive og lærte lidt bibelsk historie. Om sommeren skulle man jo arbejde ved landbrug, så der gik man kun i skole et par dage om ugen, og han lærte jo ikke så meget. Så blev han, kom han i lære som mejerist på en af de store herregårde deroppe i Nordjylland, og så arbejdede han mange år som mejerist. Han havde drømt om at blive skolelærer, men det var der ikke penge til. Han blev født uden for ægteskab og blev opdraget af en onkel og en tante, og det var meget sparsommelige forhold. På et tidspunkt havde han også haft lyst til at blive måske missionær, men da han gik til præst, så lærte han jo om det evige helvede. Og hvis man blev født uden for ægteskab, så gik man til helvede. Det kunne Martinus da ikke forstå. Fordi han synes, at Gud måtte være en god og kærlig Gud. Hvad havde han gjort forkert, siden han skulle til helvede? Fordi hans far og mor ikke var gift. Og han hørte jo også, at hvis et barn døde uden at det var døbt, så gik det også til helvede. Så han kunne også godt se, at han kunne jo ikke blive missionær. Men han levede altså ganske almindeligt liv, indtil han var 30 år. Og der var der så, han kom i kontakt med en mand på arbejde, han hed Uwe Hubert. Han havde sat sig ind i nogle nye åndelige retninger, og det var nok sådan noget med teosofi og antroposofi og østens lære og mystik osv. Og han fortalte en masse om, at han har læst nogle bøger. Og det interesserede Martinus noget. Men Martinus spurgte alligevel, har det noget med bøn at gøre? Jo, det havde det. Nå, siger Martinus, det var godt, for ellers så havde jeg været færdig med det med det samme. Men han skulle så låne den bog, men han synes at Martinus skulle låne det af selve ejermanden, og han hed Lars Nibelvang, og så kom Martinus ud og mødte denne mand, og han fortalte ham jo alverdens visdom. Men han kunne godt mærke, at Martinus var en meget speciel person, og han gav så Martinus et par bøger med, og synes at dem skulle Martinus læse lidt i, og så skulle han jo så komme igen, og næste gang, så ville du være blevet min lærer. Og det kunne Martinus jo ikke forstå, for han var en vældig klog mand, der havde læst alle mulige vise mennesker. Og han havde også givet ham nogle mundtlige meditationsforskrifter. Vi har forsket i de gamle støvede papirer og kan ikke helt finde den bog, hvor der står, at man kan sætte sig ned i en stol, behagelig stol, en meditationsstol. Så kan man tage bind for øjnene, og så kan man forbedre holde lyset ud og ikke blive forstyrret, og så kan man koncentrere sin tanke på Gud. Men det skulle Martinus altså prøve, og det gjorde han jo så altså i sin påskeferie i marts 1921, og da han så havde fået ferie fra mejeri i dag, påskeferie, så lavede han sådan en meditation onsdag aften, og der fik han den store Kristusvision. Og så næste formiddag, altså skærtorsdag om formiddagen, der fik han så den store gyldne ilddåb, og så blev han altså indviet på den måde. Og Martinus sagde, at han fik nye kosmiske sanser. Han fik adgang til al viden i universet. Han fik adgang til hele vidensoceanet. Jamen, det er da virkelig et eventyr, ikke? Altså,
Han havde ikke læst og studeret. Han har levet ganske almindeligt ud på landet, ikke? Og så ved den her bevidsthedsudvidelse, så får han altså alverdens visdom. I gamle dage, så sagde man, ud at se med LSD. Ud at se med DSB. Men altså, man har talt så meget om bevidsthedsudvidende stoffer, og altså er kunstig eller kemisk vej, kan man nogle gange godt få nogle sjove oplevelser, men også nogle meget uhyggelige oplevelser ved hjælp af de her stoffer. Men Martinus gør gældende, at der findes altså en fuldstændig naturlig indvielsesvej, som er en stor bevidsthedsudvidelse. Og det var altså Martinus moden til på det tidspunkt. Og det er jo virkelig et eventyr. Og jeg kom også til at tænke på H.C. Andersen med Den Grimme Ælling. Altså H.C. Andersen var jo også et stort geni. Martinus mener også, at han var meget kosmisk udviklet. Han mener ligefrem, at H.C. Andersen må have haft nogle kosmiske glimt eller kosmiske oplevelser. For når man ser på hans eventyr, så er det helt utroligt, hvilken kosmisk visdom, der ligger i H.C. Andersens eventyr. På et tidspunkt, så har jeg holdt foredrag i Rusland og i Kina og i Japan, hvor blandt andet ved hjælp af det her internationale sprog Esperanto, og Alexander Kogan, der sidder og filmer mig der, han mødte mig over i Rusland, og han har tolket mange foredrag for mig fra Esperanto til russisk. Men for mig var det overraskende, alle i Rusland kendte H.C. Andersen, alle små børn. I Kina, i Japan, hvor de kender H.C. Andersen, det er da helt utroligt. Og det er altså det er ikke noget tilfælde, at man bliver så kendt. Så er det jo fordi, at man har en større kosmisk viden. Altså H.C. Andersen havde altså også adgang til den helt store inspiration og kunne skrive de her ting. Og jeg tror, det er for 2 år siden, måske 3 år siden, der var skuespilleren Ole Lemmiker herinde, og han læste det her nye eventyr op, man har fundet, Tællelyset, Tælleprosen. Det var noget med, at man har fundet et kladehæfter fra hans skoletid, og regner med, at det var altså H.C. Andersens allerførste eventyr overhovedet. Og det handler altså om, at tællelys, der ligger i en skuffe og bliver snavset og gråt og så videre. Og tællelys, det vil jo så gerne lave en hel masse ting, men det bliver jo ikke til noget. Men sådan en skønne dag, så kommer det op af skuffen, og en lysestag bliver tændt, og det kan lyse og stråle og varme på andre mennesker, og folk bliver så glade for lyset, og lyset bliver jo selv så glad for det, ikke? Og det er jo også, synes jeg, meget kosmisk, og det er jo så også måske en forløber til den der Grimme Ælling, men jeg synes også, det er også et fint symbol på eventyret om Martinus, ikke sandt? Som også lå lidt der i skuffen de første 30 år, ikke sandt? Men så på et tidspunkt, så blev lyset tændt, og det var så meget, der gærede inden i Martinus. Han havde lyst til at gøre noget godt. Han sagde, at han gik hen på arbejde, skrev 10.000 tal, og gik hjem og spiste, og gik i biografen og sov. Og så gik han på arbejde igen, og gik hen og skrev 10.000 tal, og gik hjem og spiste. Og han syntes, det måtte da være noget andet. Det var ligesom noget, der gærede i, om han gerne ville gøre noget. Og det, han så kom til, det var jo at formidle alt den her viden. Og Martinus har altså så kunnet lave et helt verdens billede. Han siger, at det er første gang i jordklodens historie, at man har fået et åndsvidenskabelig forklaring af livet, af guddommen, af religionen, af livets mening. Og det har han så lavet i det, han først kaldte for en åndsvidenskab. Det hed Martinus åndsvidenskab. På et tidspunkt gik han også over til at kalde det for Martinus kosmologi. Og kosmos, det er jo læren om hele universet. Og kosmos, det er jo modsætning til kaos, så kosmologi, det er også læren om hele det velordnede univers. Hvad er emnet eller temaet for det, Martinus skriver? Det er kort og godt alt, hvad der overhovedet eksisterer. Martinus' verdensbillede inkluderer alt tid. Han arbejder ikke med, at tid er startet. Han arbejder ikke med, at universet er begyndt. Han arbejder ikke med, at livet er begyndt. Vi har en evig fortid. Og hvordan skulle tiden være begyndt af ingenting? Hvordan skulle livet være begyndt af ingenting? Hvordan kan man lave energi ud af ingenting? Energien er konstant, den har altid været der, den kan formes om, men det er lige så umuligt at lave liv og bevidsthed ud af noget dødt, som det er at lave energi ud af ingenting. Og Martinus, han arbejder også med, at vi er levende, vores organer er levende, cellerne er levende, molekylerne og atomerne er levende, og det fortsætter i det uendelige nedad. Ligesom hvis jeg er 1, så er organerne 0,1, så er cellerne 0,01, og molekylerne 0,01, jamen så kan man jo blive ved i al uendelighed nedad, så er det jo nemmere at forstå. Og også hvis jeg er 1, jamen så er jordkloden jo 10, og så er solsystemet 100, og så er galaksen 1000, og så er galaksehoben 10.000. Der er ingen grænser for, hvor store væsener. Så Martinus har faktisk inkluderet alting, både i tid og rum. Der er en evig fortid og en evig fremtid. Det er det uendelige ned i mikro, uendelige op med makrokosmos. Men det, der er det eventyrlige ved det, det er at Martinus siger, alt har et formål. Alt har, der er en plan med alting.
Der er altså en mening med livet. Der er ikke noget tilfældigt. Der er ikke noget, der er meningsløst. Og jeg tror selv, at grunden til, at der er så mange selvmordere i Danmark, så mange selvmord, at der er så mange, der bliver træt og, hvad hedder det, træthedssyndrom og udbrændt, og der er så mange, der bliver stresset osv., det er faktisk fordi, man har et materialistisk livssyn. Man har et meget trist livssyn, ikke? Livet styres af tilfældigheder, ikke? Livet er meningsløst. Der er ingen plan, der er ingen formål med det hele. Og der er det jo så, Martinus taler om, at alle levende væsener er udsat for livets direkte tale. Livet taler til os igennem alting. Og livet er her i allerhøjeste grad en mening. En af de skabelsesprocesser, som Martinus taler om, det er en makrokosmisk skabelsesproces. Det er skabelsen af jordkloden. Martinus mener, at denne jordklode en dag vil udvikle sig til at være et grønt, blåt paradis, hvor mennesker lever i kærlighed og sundhed og velvære sammen med hinanden. Martinus mener virkelig, at udviklingen går fremad og opad. Og på et tidspunkt, så vil vi altså have lavet så mange fejl, at vi ved, hvordan vi skal gøre det for at gøre det rigtigt. Og vi er på vej mod altså et verdensrige, mod verdensforenede stater. Vi er på vej mod et rigtigt menneskerige. Men det starter med, at der er en glødende sol, og så bliver der slynget nogle glødende klumper ud, og så er der glødende planeter, og så bliver der afkølet planeter, så bliver der kolde mineralske planeter, så begynder der at komme planter, så begynder der at blive kødædende planter, så begynder der at blive dyr, og så bliver der aber og jordmennesker, og efterhånden så fortsætter vi. Men Martinus mener, alt det, der sker med jordkloden, det er en bevidst skabelsesproces, ligesom en stol, det er resultat af en skabelsesproces. Et maleri, et vindue, det er resultat af en skabelsesproces. Og vi kan se, alt det mennesker kan lave, alt det kan få øje på i det her lokal, det er noget, der er skabt af mennesker. Der har været en plan og en idé og et formål, og det er altså bare taget lidt tid at føre den plan og den idé ud i virkeligheden. Men hvad så med naturens skabeprocesser? Er de ringere end menneskenes? Jeg synes godt nok, det er mere genialt at opfinde et økosystem, eller en celle med hele biokemien, der fungerer. Det er da godt nok lidt mere genialt, end at lave et dørhåndtag, og et vindue og en højtaler. Det er også glimrende, at det kan lade sig gøre. Men naturvidenskaben siger jo tit, jamen, det styres fuldstændig af tilfældigheder. Men de her meget kloge naturvidenskabsmennesker, hvor har de deres viden fra? Jeg vil påstå, at de har den fra naturen. Hvor har biokemikerne deres viden fra? Det har de da fra naturen. Hvor har fysikerne deres viden fra? Det har de fra naturen. Faktisk alt det, naturvidenskaben ved, det er jo noget, de har fundet i naturen. Det vil sige, at der ligger jo en enorm viden ned gennem i naturen. Hvordan er den kommet, den viden? Den er opstået ved en eksplosion og ved en tilfældighed. Livet opstår ved en tilfældighed. Universet er opstået ved en tilfældighed. Men der er der altså Martinus, han har et helt andet livssyn, for han kunne kigge bag ved det fysiske og se, at det er altså meget eventyrligt, og det er meget kærligt. Det er en plan og en idé bag det hele. Og Martinus har jo også gjort det meget enkelt, fordi han har en særlig intuitiv evne. Det er sådan en slags åndeligt røntgensyn, hvor han ligesom kan se igennem det hele, så det bliver meget enkelt. Og det, han kan faktisk se sådan, at der er en mening eller et formål med den fysiske verden. Hele den fysiske verden er til, for at vi skal udvikle en bevidsthed fra nul til fuldkommenhed. Den mineralske verden, det er jo en død verden. Hvis man har sådan for eksempel glas her, det er jo mineralsk. Det findes på det fysiske plan, men det har jo ikke nogen livsoplevelse på det fysiske plan. Hvad er meningen med et glas? Hvad er meningen med et græsstrå? Hvad er meningen med den der hæk? Hvad er meningen med en hund og en kat? Hvad er meningen med os? Hvad er meningen med det hele? Det er én bevidsthedsudvikling. Hele den fysiske verden er livets skole. Og meningen med den fysiske verden, det er, at vi skal udvikle vores bevidsthed. Og ligesom i skolen, så er der både en lærer og en elev. Nogle gange så siger man, ja, jeg har ikke lært noget i skolen, fordi at jeg havde en dårlig lærer. Og så synes man altså ligesom, at det er læreren, der skal lære mig noget. Og omvendt, så er det også nogen, altså lærer, der siger, jamen, det kan jo ikke lære dem, de skal jo selv gøre arbejdet. Så det er jo et eller andet med at gå i skole. Det er en elev og en lærer, men det er jo altså en vekselvirkning. Og selvfølgelig i den sidste ende er det jo eleven selv, der skal lære det. Men altså, man har jo en mester, der underviser lærlingen, man har en skolelærer, der underviser en elev, så det er jo sådan en undervisning. Og derfor er hele den fysiske verden også en undervisningsanstalt. Og Martinus har flere gange brugt fire ord, som er udtryk for dette livets tale til os. Livets tale til os er udtryk for
undervisning og opdragelse. Og det er jo sådan lidt af den sure ende. Det kan godt være lidt træls at blive holdt i ørerne og skal blive konfronteret med sine egne fejl og sine egne svagheder, og at man skal tage konsekvensen af sine egne fejltagelser. Men det er også godt nok, det var da kæle, hvis I skulle tage konsekvensen af mine fejltagelser. Så der er alligevel noget orden i verden. Vi kommer kun til at tage konsekvensen af vores egne fejltagelser. Og det er ikke for, at vi skal straffes, men det er for, at vi skal lære os. Vi skal have en feedback, vi skal undervises i, hvad det er, vi har gjort forkert. Så kan vi jo komme fremad. Men, siger Martinus, livet er også udtryk for kærlighed og for underholdning. Ikke? Der var jo nogen, de var helt euforisk op på Svalbard, da de så den der smukke solformørkelse. Ikke? Det er da også fin underholdning. Vi andre kan så se det i fjernsyn. Vi kan se en dejlig film, vi kan være sammen med dejlige mennesker, læse en god bog, høre en dejlig koncert osv. Livet er da også dejligt på mange måder, at det er også udtryk for underholdning og for kærlighed. Og det er, nogen synes måske, at det er lidt religiøst, men Martinus har altså et andet gudsbegreb end det klassiske, som vi kender fra islam og jødedom og kristendom. Der har man ligesom en adskillelse imellem Gud og Guds skabeværk. Men for Martinus, så er Gud alt, hvad der eksisterer. Hvert eneste enkelt levende væsen er en celle i guddommens krop. Man kan altså sige, at Gud er alt, og alt er Gud. Der findes ikke noget uden for guddommen. Og ja, nogle gange siger Martinus, det er sjovt, ja, hvis guddom vil sige noget til en giraf, så er det jo nemmere at gøre det gennem en anden giraf, eller sige noget til en elefant, er det nemt at gøre det gennem en elefant. Og hvis man vil sige noget til os, så kan man gøre det gennem Jensen, Hansen og Petersen. Men altså, vi oplever jo af det hele. Men det er jo fantastisk, at Martinus mener, at hele den ydre verden er et spejlbillede af os selv. Al den energi, man sender ud, den vender sig tilbage til en selv igen. Da Junge og Freud, de begyndte med det her drømmetydning, så havde de sådan en moderne drømmetydning, og det var alt det, man drømte om, det var et udtryk for en selv. Altså hvis nu der er en vred hund, der bider i ens drøm, så er det fordi, at man drømmer om en eller anden aggressiv side i sig selv, eller hvis der er en eller anden meget rar og venlig dame osv., jamen, så har man også den venlighed i sig selv. Så sådan går man over til at tolke drømme i dag, at hele det drømmeunivers, man selv har, selvom det er et stort persongalleri i det drømmeunivers, så fortæller det hele tiden noget om en selv. Så er det jo interessant, at Martinus han siger, at det er faktisk samme med virkeligheden. Hele det omgivende univers er også vores eget univers. Livet taler til os. Så vi bliver tiltrukket til de begivenheder, som vi skal lære af. Så derfor er livet altså på den måde meget eventyrligt. Og det Martinus så kommer ind på, og som jeg synes måske er det største i Martinus' værk, det er, at han forsvarer mørket, han retfærdiggør mørket og viser, hvilken rolle smerte, lidelse og problemer spiller. Og han har to. Den ene, det er det store perspektiv, det filosofiske. Uden kontrast har ingen oplevelse. Hvis vi ikke kunne opleve det, nu vil jeg sige, jeg ville håbe, at det altid var varmt, og det aldrig var koldt. Jamen, man vil ikke vide, at det var noget, der var varmt, hvis man ikke oplevede noget, der var koldt. Man vil ikke vide, at man var lykkelig, hvis man ikke havde været ulykkelig. Man vil ikke vide, at man havde selskab, hvis man ikke havde været alene. Så derfor er alle kontraster, så at sige, lige gode. Og forudsætningen for, at man kan opleve én ting, det er, at man oplever modsætningen. Man kan ikke tage den ene væk, fordi så tager man det hele væk. Men på den korte bane, så har smerten, lidelsen og problemerne den rolle, at de skal gøres mere humane og mere kærlige. Hver gang vi har oplevet smerte, så kan vi føle med andre, der er egentlig en tilsvarende smerte. Man kan lave sig et fantasibillede af det. Altså, hvis man har lidt, så kan man lide med andre. Man får medlidenhed. Hvis man har følt smerte, får man medfølelse. Men medlidenhed og medfølelse, det er altså også det samme som humanitet og kærlighed. Jeg møder tit i mine spørgetimer noget med, at det er da forfærdeligt at se nyheder på fjernsynet. Det er jo ikke andet end krig og krise og konflikt. Det er ikke til at holde ud at se, at man vil gerne vil slukke for det. Men hvis man skulle se på det, hvad siger Martinus om det? Jamen det han siger, det er, alt hvad vi oplever, er et led i en eneste stor skabelsesproces. Hele den her verden skal blive et kærlighedens, fredens, sundhedens paradis. Og hvert enkelt menneske skal blive til et kærligt fredsvæsen, ikke sandt? Det er ikke bare kloden, som skal blive fuldkommen, det er også menneskene, der skal blive fuldkommende. Og hele vores sundhedstilstand og vores mikroverden skal også blive sund. Så det, vi er vidne til, er en kærlig, guddommelig skabelsesproces. Men man kan bare undre sig over, at livet anvender sådan en konsekvenspædagogik. Jeg ved, man på visse fængsler og visse steder, hvor man har med mennesker, som har lidt svært at tilpasse sig, så laver man sådan nogle gode steder, hvor det er alle tider så værre. Men hvis de ikke holder reglerne, så bliver de smidt ud.
Og det er de meget kede af, og så var dem som går til at kalde det for konsekvenspædagogik, uden jeg sådan har studeret det nærmere, men det er altså det, man skal ligesom lære, hvis du vil være her, så har det visse konsekvenser, at du gør det og det. Og det må man i allerhøjeste grad sige, det er livets opdragelsesmetode, det er konsekvenspædagogik. Vi får lov til at opleve konsekvensen af vores egne handlinger. Men derfor er det noget meget guddommeligt og kærligt, man kommer til at opleve. Og det jeg så siger til mig selv, når jeg ser de der ulykker og krige i fjernsynet, det var alligevel interessant. Sådan skaber Gud rigtige mennesker. Sådan skaber livet rigtige mennesker, eller sådan skaber universet rigtige mennesker. Når man nu ser, der er måske 100.000 mennesker, der er jaget på flugt i nogle bjerge, og der er ikke koldt og sne, og der er ingen mad, og det er jo helt forfærdeligt, ikke? Men det, man altid skal huske, det er, men hvilken virkning har det? Hvilken effekt har det? Hvad kommer der ud af det? Alle de mennesker, som har oplevet det der, de er blevet forvandlet. De har oplevet noget andet. De hjælper hinanden, de oplever solidaritet, de kan føle med andre, som er i den situation. Jeg ved ikke, om det er noget bevis, men jeg synes, det er interessant at følge med i Tyskland. De har været i krig i hele 1700-1800-tallet med franskmændene, og så har vi været der 1. og 2. verdenskrig. Men det virker som om, at tyskerne ikke har så meget lyst til at gå i krig mere. Og det er jo selvfølgelig, fordi man har gjort den erfaring. Og Martinus siger jo så også, at jamen, vi vil gerne leve i en bedre verden. Hvad skal vi gøre for at få en bedre verden? Jamen, så skal du være fredelig, og du skal lade være med at skælde ud, og du skal opføre dig ordentligt, og du skal gøre sådan og sådan. Og så begynder man at opdrage på andre, og det hjælper jo næsten ingenting. Man kan sige, de fortsætter alligevel med at lave alle deres dumheder. Jeg kunne jo godt lave om på mig selv, men hvorfor søren skulle jeg gøre det? For jeg gør jo ikke noget forkert. Det er jo alle de andre, der laver tingene forkert. Og så kommer man ikke rigtig ud af det. Men Martinus siger meget kort, man skal ikke lave verden om, man skal lave sig selv om. Man skal ikke demonstrere for, at du må ikke lave bombe, og du må ikke skælde ud. Og man kan ikke give noget større bidrag til verdensfreden, end at forvandle sig selv til en fredscelle. Og det er jo faktisk det, at begynde at se det positive i alting. Og for at vende tilbage med det med lidelsen. Hvis nu der er en, som er meget styg og ond ved mig, så er det jo min egen energi, der kommer tilbage. Og den kommer kun tilbage til mig, for jeg skal lære at se, at sådan har jeg været, og det er meget ubehageligt. Og når man oplever, hvor ubehageligt det er, så vil man efter nogle gange efterhånden selv holde op med at praktisere det. Og så har det jo altså virkelig hjulpet, ikke? Så den, der har gjort det mod mig, man skal jo ikke blive vred og skælde ham ud, man skulle jo nærmest sige, tak skal du have. Det var vel nok ædelt gjort af dig. Tak, fordi du på denne måde hjælper mig frem i udviklingen, og jeg synes, det er ædelt. For når du har været så styg, så kan jeg godt se, at du får en meget dårlig karma af det her meget dårlige skæbne. Og tænk, den påtager du dig, bare for at hjælpe mig frem i udviklingen. Og nogle gange kan jeg også selv bruge det udtryk, når der er nogen, jeg er meget sur på. Goddag, kollega. Goddag, kollega. Vi er i samme båd. Jeg er bare lidt værre end dig, for jeg er jo hurtigere ude med at lave den her fejl end dig. Så man skal have et lidt andet syn på de andre, at de er medarbejdere. Man kan også sige, i de sidste 50.000, 100.000 år, hvor man har haft religioner osv., der har man vel været inde på, at der er venner og fjender. Der er godt og ondt. Alt det behagelige og alt det gode, det kommer fra vennerne, og det kommer fra Gud. Og alt det ubehagelige, det kommer fra uvennerne, det kommer fra fjenden, og det kommer fra djævlen. Og sådan er det jo næsten med alle mulige religioner. Det er delt i Gud og djævel for og imod mig, ikke sandt? Og Martinus mener jo altså, at vi er alle sammen evigt levende væsener. Men ligesom små børn, de vokser ud af børnetøj og skal have noget nyt tøj, så vokser vi også ud af den her krop og skal have en ny krop. Og det er da godt det samme. Ellers skulle vi jo stadigvæk have gået rundt i gorilla-krop og orangutang-krop. Det er da dejligt, at man kan få kroppen skiftet ud, så den bliver opdateret med det udviklingstrin, man er på. Jeg har selv skrevet en hel bog om det der, som hedder Martinus, Darwin og intelligent design. Og kernen i Martinus' udviklingslære, det er, hver gang man har gjort en erfaring, så har man udviklet sig. Hver gang man har gjort en oplevelse, så har man udviklet sig. Hver gang man har trænet og øvet sig, så har man udviklet sig. Det er simpelthen så logisk. Men så er det jo det, at Martinus mener, at alt det bliver til evner og talenter. Og de kan læres i det, Martinus kalder for evighedslegeme. Vi har alle sammen et evighedslegeme, som benytter den fysiske krop, som er uden for den fysiske krop. Og derfor kan alt det, vi har lært, det kan hænges op på et evighedsstativ, det kan læres i evighedskroppen, så det går ikke spildt. Ingen oplevelse, ingen erfaring er spildt i forhold til udviklingen.
Og det giver jo virkelig et meningsfyldt billede. Men jeg mener, hvis altså man dør, når hvis det virkelig er slut, og man ikke har mere liv, så er det jo faktisk spildt. Man har prøvet på at være en god dreng, en artig dreng og en god borger, og man har stridt og stridt og arbejdet og øvet sig osv. Og så er det hele jo næsten spildt. Hvis nu for eksempel man bliver geni i matematik og lige at spille musik, man kan selvfølgelig undervise andre lidt i det, men alligevel selve genialiteten og den kerne, vi har nået frem, det er jo spildt. Men det giver jo mening, når det kan overføres til næste liv. Martinus har været inde på, at man kan blive geni inden for en af de klassiske kunstarter, hvis man øver sig 3-4 liv efter hinanden, og så skal man ovenikøbet bruge hovedparten af sin liv på det der. Jeg må jo indrømme, at jeg slapper lidt af fredag aften med at se X-Factor. Og jeg blev meget betaget af hende der Emily Esther, ikke sandt? Altså, hun er kun 15 år. Altså, det er jo bare en stor pige, ikke? Men hun synger med sådan en autoritet og sådan en selvsikkerhed, ikke? Så der tænker jeg også, at hun må altså have sunget før. Det kan hun ikke hun kan ikke have nået at lære i det her liv. Hun må have lært det i tidligere liv. Og sådan giver det jo lidt mere mening med udviklingen. Altså, jeg synes, det er jo en vidunderlig tanke. Ingen erfaring, ingen øvelse, ingen træning er spildt, fordi det kan overføres til de kommende liv. Så skal de der talenter lige vækkes op i næste liv, og det bliver de så i form af barndom og ungdom, hvor man får sådan et slags repetitionskursus af de der. Men det munder ud i, at der er faktisk ikke sort og hvidt. I virkeligheden er alting godt. Men det er jo altså noget, som er meget ubehageligt. Det er jo smerten og lidt. Men det er jo godt alligevel, for det er det, der gør os kærlige. Og så taler Martinus om det behageligt gode og det ubehageligt gode. Ikke? Altså, det er ubehageligt, men det er alligevel et gode. Og det er jo også det, der er med til, synes jeg, at gøre livet til et eventyr. Gør det så vidunderligt dejligt, ikke sandt? Alt er en fordel til mig. Alt er en hjælp til mig. Så når man har smerter og lidelser osv., så tak, kære Gud, tak for, at jeg på denne måde kommer et skridt nærmere fuldkommenheden. Tak for, at jeg på denne måde kan få lov at få den her lektie. Det lyder måske sådan lidt absurd, men det er jo faktisk den vej, man skal til. Man skal efterhånden lære at se, hvordan alting er en fordel for en. Martinus har talt om noget, han kalder for mental suverænitet. Og han siger, at det er et udviklingstrin. Det er et meget højt udviklingstrin. Og han mener, at Jesus repræsenterede mental suverænitet. Altså, det var sådan set ligegyldigt, hvad man gjorde ved Jesus. Så var han kærlig indstillet over for mennesker, ikke? Hvis du siger det, så bliver fornærmet, og hvis du skælder mig ud, bliver jeg ked af det, osv., så er det faktisk jer, der bestemmer mit humør. Men hvis man er mentalt suveræn, så kan I sige og gøre, hvad I vil. Fordi at jeg ved, hvem hvad er, hvad jeg står for, og jeg gør det så godt, som jeg, med det hoved, jeg har, så gør jeg det så godt, som jeg kan. Og der, så der kan man, falde til ro. Så derfor er det også vigtigt, også i sin relation til andre mennesker, at forstå, at alle gør det så godt, som de kan, og man gør det også selv så godt, som man overhovedet kan. Og nu er det måske lige en parentes, men jeg vil måske også lige godt vende tilbage til, at Martinus mener, at den evige visdom, den absolute sandhed, som han har skrevet om, den har inkarneret flere gange på denne jordklode. Der har været højkulturer ned igennem tiden, og jeg kender dem jo ikke. Det er ikke, fordi Martinus snakker om, der har jo været en, der hedder Lao Tse og Konfuts, og der har været Buddha, og der har været vismænd ved pyramiderne i Østen og i Tibet osv. Der har været mange vise. Jesus, han var også en meget stor vismand. Jesus har også inkarneret den evige sandhed. Men de gjorde det på den måde, at det blev ligesom en god lærer anpasser jo sin undervisning til eleverne. Man må jo adaptere eller tilpasse sig eleverne. Og Jesus, han måtte jo nærmest fortælle det som børnehistorie eller lignelse eller fortællinger, for de kunne ikke forstå mere for 2.000 år siden. Så der kan man så sige, at sandheden blev fremsat på en fortællende måde. Det var ikke en argumenteret måde, det var ikke en videnskabelig måde, sandheden blev fremstillet på. Og så siger Martinus, nu er den her jordklode blevet til en teknisk videnskabelig planet. Mange lande har vi haft skolegang i 300 år, og vi bliver jo endnu mere draget ind i med fjernsyn og computer og internet og mobiltelefon og GPS, og vi bliver simpelthen så teknisk og videnskabelig. Det er en accelereret intelligensudvikling. Og det gør så også, at man på det filosofiske eller det åndelige område, så vil man også have nogle logiske forklaringer. Der er logiske forklaringer, når man har kemi og fysik og geografi og alle mulige skolefag og universitet, der kan man få en logisk forklaring. Men når man går ind til religionstimerne, så skal man bare tro på det. Hvorfor er det sandt? Det er sandt, fordi det står i Bibelen. Det er sandt, fordi det står i Koranen. Eller det er sandt, fordi Jesus kan lave mirakler. Men Martinus mente, at Jesus var modellen på et fuldkommen menneske. Han talte sandhed. Han serverede den evige visdom.
men det var i en uargumenteret form. Og det er jo så det, at det er Martinus' opgave at argumentere og forklare. Martinus endte op med at kalde hele sit værk for det tredje testamente, men det er ikke fordi, at Martinus støtter sig på Bibelen eller på Jesus. Martinus gør gældende, da han fik den her kosmiske bevidsthed, så kunne han observere og sanse alle åndelige love og principper. Han havde adgang til vidensoceanet. Han kunne selv sanse og opleve det hele. Men han følte alligevel, det hørte med til hans arbejde, nu også da man lever i en kristen kultur, at han skulle være med til at retfærdiggøre Jesus, eller videnskabeligt gøre det. Det lyder måske mærkeligt, Jesus og videnskab, men hvis I nu skulle forestille jer, at I skulle være med til at lave en planet, hvor mennesker lever i et paradis, hvor man lever i fred og harmoni med hinanden, kan det være mere logisk, at vi skal dele alle jordens ressourcer ligeligt? Så længe vi ikke deler ressourcerne ligeligt, så vil der jo være spænding, så vil der jo være rig og fattig, der vil være problemer. Jamen det, jeg synes, at det er så logisk og videnskabeligt. Vi må nå frem til, at vi skal dele alle ressourcer ligeligt. Jesus siger også, at det er særligt at give, end at tage, det er særligt at tjene, end at blive betjent. Ikke? Altså, hvis alle i dag opfører sig ligesom Jesus gjorde, hvordan jorden så ser ud? Jamen det vil da være fred og harmoni og sundhed og glæde osv. Jamen det er jo den måde, man skal opføre sig på. Men folk gør det jo ikke, fordi man siger, at det skal man gøre. Fordi det er jo religiøst, så skal man jo ligesom være, så skal man lyde, man skal faktisk holde op med at tænke selv. Martinus siger jo, at religionerne mister deres magt, og også at konger og kejser og så videre, de mister deres magt, fordi folk begynder at tænke selv. Med intelligensens udvikling begynder folk at tænke selv, og derfor bliver religionerne jo forladt. Altså folk forlader religionerne. Men så er der alligevel behov for, at man skal få en logisk forklaring på. Og det er så der, Martinus har lavet sin åndsvidenskab. Så Martinus' verdensbillede, det tilfredsstiller både intelligensen og følelsen, ikke sandt? Og nogen synes måske, det lyder religiøst, men altså Martinus beskæftiger sig med Gud i betydningen, Gud er alt, og alt er Gud. Og også i den betydning, at det, vi skal der prøve at opleve, det er at opleve, at livet taler til os. Og Martinus forklarer i forbindelse med det her Guds forhold, at man har sådan et gammelt klassisk telepatisk kontakt med guddommen i form af en bøn. Men det, vi skal måske til at lære af noget nyt, det er alt, hvad vi oplever i den ydre verden. Det er virkeligheden, universet, det er livet, det er guddommen, der taler til os, og så skal vi til at lære at forstå det, ikke sandt? Så nogle gange sådan, man kan sige, alt det, andre siger til en, det skal man tage alvorligt. Nej, det ved jeg ikke, men det var en gang, jeg kom cyklen. Så cyklede jeg ned ad en gade, der var ens ret, en forkert retning. Så stod der en fuld mand lige der på hjørnet, da jeg cyklede ned ad gaden. Åh, det der, det må du ikke. Så tænkte jeg, hvad er det for en... Nej. Så tænkte jeg, tak for undervisningen. Det er klart, selvfølgelig må jeg ikke gøre det. Livet taler til mig, det må jeg ikke gøre. Altså, man skal ligesom på en eller anden måde tage alt det, man oplever. Lige tænke over det. Hvad er det, livet vil fortælle mig med det her, ikke sandt? Og hvis man får modstand og skælde ud og sådan, det kunne jo være, at jeg gjorde noget forkert. Så nogle gange er det jo også sådan lidt interessant. Der var en mand i Sverige. Han har lige mødt Martinus' analyser. Han arbejdede ved jernbanen. Så tænkte han, jeg skal prøve at teste det der med karma-princippet. Det tvivler han lidt på. Så da han mødte på arbejde, så bestemte han sig for at skælde en af sine kollegaer ud. Og han skældte ham al heder og ære fra at skælde ham ud. Men inden arbejdsdagen var slut, så kom han faktisk ind på chefens kontor, og så fik han selv en ordentlig udskældning. Men det er jo tit, at man ikke selv kobler de der to ting sammen. Jeg havde engang en kæreste, og så gjorde jeg slut med det. Og så var jeg så på udkig efter en ny kæreste. Og så mødte jeg en deroppe i Martinus Center Klint. Og så lovede hun at skrive et brev til mig, og så hver dag, hun rundt købte helt op fra Sverige, ja, så det var langt væk. Så hver dag, så når brevsprækken klaprede der, det var dengang, man havde brevspræk og fik brev ind af brevsprækken. Ja. Og der var jo så ikke noget brev, og så blev jeg jo ked af det, så blev jeg irriteret, og så blev jeg sur, og så var jeg ærgerlig, og så var jeg martyr. Og dag efter dag, der kom ikke noget brev. Der gik 3 uger, og der var stadig ikke kommet noget brev. Så tænkte jeg, at jeg skulle lige prøve at bruge mine egne teorier lidt. Altså den situation, jeg er i, livet taler til os i alting. Jamen, så tænkte jeg, hvad kan det være? Må det var nogen, der blev glad for at få et brev fra mig? Nå ja, så tænkte jeg, min eks ville nok blive glad for at få et brev. Og så satte jeg mig ned og skrev et pænt og venligt brev, ikke? Så gik der kun 10 minutter eller kvarter, så ringede telefonen. Der var en opringning fra Sverige.
det er altså mærkeligt. Altså for mig var det altså næsten som om det var telepati, ikke? Altså nogle gange, jeg kom ikke ud af den situation i 3 uger, men hvis jeg lige prøver, hvad er det livet vil lære? Du er ærgerlig over, at du ikke får et brev. Jamen hvad så? Jamen så kunne du måske selv prøve at skrive et brev. Sådan, det er sådan et meget banalt eksempel, men hvis man begynder at lægge mærke til sådan små ting i hverdagen, så vil man blive overrasket over, faktisk hvor tit man får et svar. Men det er tit, man kobler ikke begivenhederne sammen. Når man bruger intelligensen, så studerer man detaljer og skiller dem fra hinanden. Men intuitionen handler faktisk om at se sammenhænge, se idéer og helheder i det. Og på den måde, synes jeg også, så bliver livet jo også meget mere eventyrligt. Der er ikke noget som helst tilfældigt, der er ikke noget som helst meningsløst. Livet fortæller en noget hele tiden. Og nogle gange, så kan det også være en helt anden besked. Da jeg var barn, så legede jeg nogle gange med naboens børn, og de var så indre missions, eller stærke jyder, tror jeg lige frem. Og de bad bordbøl, og jeg synes bare, det var så pinligt. Det var så pinligt, men man skulle jo lige have noget middagsmad. Men nu, efter jeg begyndte at blive interesseret i Martinus, så reklamerer jeg jo for, hvor godt livet er, ikke sandt? Og Martinus siger flere gange, hvad har mennesker og dyr gjort for, at der findes frugt og bær? Hvad har vi mennesker gjort for det? Det bliver serveret fra naturens side af, ikke? Tænk, hvilken gave. Det er da en vidunderlig verden, vi lever i. Det er da helt eventyrligt. Man skal, selvfølgelig lige man får plantet æbletræet, og sådan, så vælter frugterne bare frem. Man har ikke gjort noget for det. Men det er da virkelig en guddommelig gave. Og det kan man da roligt sige tak for. Og så er jeg allerede selv over i bordbønnen. Fordi det gælder om, det er jo at få en positiv attitude til livet, ikke? Man går af ærgerlig og sur og utilfreds og så videre, ikke? Og det gælder jo om at få lys ind i livet, så man kan synes, det er skønt at leve, det er dejligt at leve, i hvor har vi det godt. Og så er det jo så altså al utilfredshed. Og min mor lærte mig engang et vers, som gik på 4 linjer. Da jeg lykken ville eje, flygtede den fra mine veje. Da jeg lykken ville bringe, faldt den til mig på englevinge. Og jeg så lige et lille klip på DR3, før jeg gik herhen og holdt foredrag om noget hjerneforskning. Og det viser faktisk, at noget af det, der gav mest positiv respons i hjernen, det var, når vi hjalp andre. Altså det gav virkelig et eller andet lykkecenter eller glædecenter, ikke sandt? Og der har jo også været folk, som har været dybt deprimeret, som har været på universiteter, på kurser. Jeg ved ikke, om det er England eller USA. Men de skulle altså i det der universitetseksperiment eller kursus føre en godhedsdagbog. De fik altså pålagt hver dag 1 eller 2 gode gerninger, og de skulle føre protokol med det, og de skulle ind, jeg ved ikke, det var 3 måneders forløb, hvor man skulle prøve at gøre noget godt hver dag, og det hjalp så fantastisk. I stedet for at tænke, hvorfor er der ikke nogen, der besøger mig, og hvorfor får jeg ikke nogen penge, og hvorfor kommer de ikke at hente mig, og hvorfor sådan og sådan. Altså man kan jo nemt, hvis man bliver ensom og syg, og sidder og falder hen i alle de der triste tanker, ikke sandt? Det er jo altså det, at man skal ikke selv tænke så meget på, hvordan man selv kan blive lykkelig, men hvordan andre kan blive, lykkelig. Og så er det jo det med, at da jeg lykken ville bringe, faldt den til mig på englevinge. Altså, uden man ved af det, så bliver man lykkelig og glad. Og de der universitetsstudier, de viste jo også, at folk blev altså mere positive og glade, og depressionen begyndte altså at gå væk, fordi man tænkte i de andre baner. Og det Martinus jo også har så meget, som kan forklare så enkelt, det er jo det, der er drivkraften i dyreri. Det er selvopholdelsesdriften. Dyrene skal være egoistiske, ellers kan de ikke overleve. Men nu er vi ved at gå ind i en anden fase, hvor vi godt kan klare os uden den der selvopholdelsesdrift. Men den sidder stadig meget i. Jeg vil gerne være direktør, jeg vil gerne være rig, jeg vil gerne bestemme. Og jo rige og jo mere berømt man er, jo større chancer har man for at gøre et kup der ved det modsatte køn, ikke sandt? Altså er man rig og berømt og har penge og så videre, så går man jo mere. Tænk at være rockstjerne eller præsident, altså så er det næsten frit valg på alle hylder af det modsatte køn. Så derfor gælder det om at blive så berømt og så rig og så videre. Og derfor sidder det der stadigvæk. Kvinder, hvorfor bruger de øjenskygger og læbestift og alt sådan noget? Jamen det tror jeg da også er for at udkonkurrere de andre kvinder i forhold. Er det for mandens skyld, de gør det? Eller er det for dem, de møder ude i samfundet og derude? Jamen det er nok for de andres skyld. Så de har jo også måske lidt mere skjulte, men de har også deres midler til at udkonkurrere andre. Og derfor er det så tit, man vil gerne have idealpartner, man vil gerne have penge, man vil gerne være berømt, og man vil gerne alt det. Og det bliver man så måske, hvis man mister det, så bliver man ked af det, så bliver man helt deprimeret, ikke? Men det er så fordi, man bygger sit hus på sandgrund. Det gælder jo om at gøre det, der giver glæde. Så vejen til lykke, det er at tænke på at gøre andre lykkelige. Martinus taler så om,
at når vi udvikler vores intelligens og bliver så kloge, så kan vi jo se, at det er så naivt, det der med religionerne, fordi det er altså, det er altså ulogisk. Og så kaster man religionerne væk, og så får man så den her ateistiske, materialistiske epoke, hvor det hele er helt meningsløst. Ja, da jeg gik i gymnasiet, så skulle man læse Sartre og Godot og Ionesco, eller nej, vi venter på Godot, altså de her absurde teater. Og virkelig var de jo meget videnskabelige, for hvis vi kun har et liv, så er livet jo fuldstændig meningsløst. Det er den logiske konsekvens, så de har de ret. Men så havde de så et trick, som gik ud på at sige, men jeg vælger nu at tage ansvar for mit eget liv. Jeg tror, det var det, eksistentialismen gik ud på. Det er godt nok forfærdeligt med alle de her tilfældigheder, men nu vælger jeg selv at tage hånd om min skæbne, og så kunne de måske godt få et godt liv. Og det er jo altså virkelig vigtigt, at man selv tager ansvar for sin skæbne. Det er jo det, der bliver jo inde på før, at hvis man giver andre skylden for ens problemer, så har man mistet kontrollen over sit liv. Den artikel, jeg har læst mest af Martinus, den hedder Unaturlig træthed. Og rent astrologisk set, så er jeg fisk, og jeg har læst sådan, at de synes, åh, hvad er det synd for mig, og stakkels mig, og det er ikke let at være mig. Og men det kan man også, tror jeg, godt have, uden at være født i fiskens tegn. Men det drejer sig om, siger Martinus, det er, at hvis man har arbejdet hårdt, så kan man få energien igen ved at hvile sig. Men så findes der en træthed, som man ikke kan hvile sig fra. Man sover måske 9, 10, 11, 12, eller man ligger måske 12, 13, 14 timer i sengen. Men det hjælper ikke noget. Man er stadigvæk lige træt. Jamen det er fordi, det skyldes ikke fysisk arbejde. Jamen det er en fejl, man har lavet i sin tænkning, i sin bevidsthed. Og for at komme ud af den unaturlige træthed, så må man arbejde med sin egen bevidsthed. Og det, der så er galt, siger Martinus, det er den mest hyppige tankefejl. Det er, at man giver de andre skylden for sine problemer. Men altså, det er da også, vil jeg godt nok sige, hvis man skal have den ene fod amputeret, og så lægen amputerer den forkerte fod, så vil man jo måske nok være tilbøjelig til at sige, at det er den læge, der ødelagde mit liv, ikke? Eller hvis det er en spritbilist, der kører ind over, og man brækker benet, og så er det hans skyld, ikke? Og det er det, der er det store problem i forbindelse med det her. Set med de fysiske øjne, så er det de andres skyld, ikke? Altså, så er konen blevet narkoman, og datteren er blevet prostitueret, og sønnen er begyndt at stjæle, og det er forfærdeligt at leve i det her hus, ikke? Hvis bare de vil holde op med det, og hvis bare de vil lade sig om, lade være med det, eller lade være med det, så kunne livet måske blive nogenlunde udholdeligt, ikke? Men så er det jo, altså, så har man jo givet slip på kontrollen over sit liv, ikke? Altså, det er jo ligesom eksistentialisten bestemmer sig for ligesom at tage kontrol over det. Og jeg har også set noget i fjernsynet om moderne terapeuter, som får folk ind og skal hjælpe dem med noget. Og de har fundet ud af, at noget af det allerbedste at starte med, når man har nogen i terapi, det er, du må acceptere, at det er, som det er. Ja, men altså, min eks har forladt mig. Det var bare, fordi jeg sagde sådan og sådan og gjorde sådan og sådan, og det kunne han ikke være bekendt. Og det var jo. Så kan man blive ved med at tygge på fortiden og synes, at det var retfærdigt behandlet, ikke? Men der er der så nogen, de skal igennem, selvom de ikke har noget verdensbillede, og selvom de er materialister, så skal man bare starte med at sige, jeg må acceptere, at det er, som det er. Jeg må acceptere, at jeg har brækket benet, eller jeg bliver syg, eller jeg bliver derlig. Jeg må acceptere det, som det er. Og i forbindelse med den der unaturlige træthed, så er det altså, som Martinus siger, den mest almindelige tankefejl, det er, at man giver de andre skylden for det. Og det er det også at se med de fysiske øjne. Men det er vores egne energier, der kommer tilbage. Jeg er selv årsag til det. Og han er, jeg ved ikke, om vi har den derude nu, men der har været en mand fra Sverige, som var meget syg. Han skrev et brev til Martinus, og så spurgte han, om Martinus kunne hjælpe ham. Ja, siger Martinus, jeg kan jo ikke lave mirakler, det hører ikke med til mit område. Men jeg kan måske give nogle gode råd, som kunne hjælpe ham. Og det brev, var der sådan en medarbejder, der læste en gang, jamen kan vi ikke sætte det i bladet Kosmos, der er i Martinus Instituts tidsskrift. Og det bliver de så enige om at sætte i bladet. Og det hedder så svar på et brev fra en syg. Og der arbejder Martinus meget med livskraftbatterier. Og det er der, hvis man er sur på de andre, man føles uretfærdigt behandlet, det er tilfældighed, der styrer det hele er meningsløst og videre, så aflader man livskraftbatterierne, og man bliver altså meget træt. Men derimod, hvis man siger tak, fordi jeg kan få en dejlig banan, hvad er det dog en fantastisk natur, jeg lever i. Tak, fordi jeg kan få en gang skæld ud der, fordi at, det er jo ikke så rart, så nu skal jeg holde op med det. Og tak, fordi jeg blev gjort opmærksom på, at man ikke skal genere folk på den og den måde, når man får det tilbage.
Så det gælder jo om at være glad og taknemmelig for det hele, og det er noget, der lader livskraftbatterierne op. Og han havde et meget enkelt råd for at komme ud af denne unaturlige træthed. Og det var faktisk bare så enkelt som, at man skal erkende eller forstå, jeg er selv årsag til min egen skæbne. Så garanterer Martinus med, så begynder livskraften og livsmodet at strømme tilbage. Så det er virkelig så vigtigt, og man så må sige, at være så mentalt moden, at man tager ansvar for sit eget liv, og ikke skyldbelægger andre, og ikke føler sig som et uretfærdigt behandlet menneske, som et offer. Det var jo det der med de første kristne, de var jo martyrer. De troede på Gud og gjorde ligesom Jesus havde sagt, og så blev de slået ihjel. Det var jo lidt uretfærdigt, ikke? Men det er jo det billede, man gerne vil have af sig selv. Jeg har ikke gjort nogen fejl. Jeg er uskyldig. Det er de andre, der har lavet den her fejl. Men de to punkter, jeg gerne vil slutte af med her, det er altså, hvordan man kan træne sig op til at se, at livet er vidunderligt og kærligt og eventyrligt, ved at se, at man kommunikerer med universet, at man kommunikerer med livet. Alle kan selvfølgelig gå med til den her analyse. I virkeligheden er det jo kun to levende væsener her. Det er mig og resten af universet. Og at hvert menneskes livsoplevelse, det er en vekselvirkning mellem en selv og omgivelserne. Og det kan selvfølgelig være lidt mærkeligt. Man kan sige, at hvis man tager summen af alle levende væsener, så får man en helhed. Men Martinus siger, at han har oplevet, at denne helhed er en enhed. Det behøver det jo ikke at være. Man kan sige, hvis halvdelen hører til Gud, og halvdelen hører til djævlen, så tager vi helheden. Hvad bliver det ud af det? Jamen, så bliver det jo en dualitet, så er det jo ikke en enhed. Men det er egentlig det, der er fantastisk og det utrolige, synes jeg. Det er jo ikke, det ligger ikke som en selvfølgelighed. Men som Martinus oplevede, så er helheden en enhed. Hele universet er et eneste levende væsen. Og derved bliver al livsoplevelse en samtale mellem to levende væsener. En selv og universet. En selv og guddommen. Og der kan man så begynde at spekulere over, ja, man kan også gøre det ud fra moderne økologi. Hvis jeg nu forurener mine omgivelser, altså forurener miljøet, jamen så er jeg jo styg mod naturen, og så kommer jeg også selv til at leve i et forurenet miljø. Jamen så enkelt er det jo. Jeg står mig ikke ved at være et minus for mine omgivelser. Og sådan er det så også nogle gange, hvis man vil i den grad berige sig, så prøver man på at tilkæmpe sig store mængder af jordens ressourcer. Det er en kæmpe fordel for mig, men så bliver det minus for de andre, ikke sat. Altså, hvis man tænker på det på den måde, kan man jo godt se, det er faktisk ulogisk at være et minus for omgivelserne. Hvis alle mester er interesseret i at være et plus for omgivelserne, jamen så lever vi jo i et paradis. Og det er jo det, man skal have ind, at det, der drejer sig om at være plus for omgivelserne. Og derfor bliver det også rigtigt, at det er særligere at give end at tage. Martinus har også lavet lidt sjov med det og siger så, at den indstilling kommer til at ødelægge alt sport. Hvis nu der er sådan et kapløb, så kommer man op til målstregen. Så kommer den, der kommer først op til målstregen. Nå nej, de andre bliver jo kede af at tabe. Nej, nej, går du nu først over målstregen? Nej, det vil ikke, det skal du. Nej, går du? Så kommer den tredje. Nej, gå I nu? Nej, går nej. Det. Og så ødelægger det, og så kommer man til lønforhandling. Nej, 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 det er alt for mig. Det kan jeg slet ikke tage imod. Ah, men det skal du have. Nej, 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 det er alt for mange penge. Så meget kan jeg slet ikke tage imod. Så på den måde, så bliver det jo altså en helt anden verden, fordi man kommer ind på den der tanke. Det drejer sig om i mit liv, det er at være til gavn, glæde og velsignelse for alle levende væsener. Og det, man kan træne i, det er, at man kan begynde at træne i at se, at alt det, der er rundt omkring mig, det er en enhed, det er et levende væsen, det er guddommen. Og Martinus mener, derved kommer man til en ny kosmisk religiøsitet. For den gamle religiøsitet er baseret på blind tro. Det er sandt, fordi det står i Bibelen. Men den moderne religiøsitet er en intellektuel proces. Man begynder at parlamentere med livet. Man begynder at parlamentere med guddommen. Man begynder at analysere, hvorfor fik jeg det tilbage, og hvad er det svar på. Og man kan. Så der har man et kæmpestort arbejdsfelt gradvist at træne sig op til at se, at det er en livets direkte tale i relation til de mennesker, der er derude. Men siger Martinus, vi skal også til at opøve et gudsforhold igen, altså en ny kosmisk religiøsitet. Og det skal så også være i en samtale, altså en telepatisk samtale. Jeg ved, I kender sikkert også det der med, at man tænker på en, og så ringer vedkommende op. Eller man ringer en op, og så siger han, jeg tænker lige på at tænke på dig. Altså, der er sådan nogle tilfælde med telefon, bliver man tit overbevist om, at der er en telepatisk kontakt. Og det mener Martinus altså også, at man kan have en telepatisk kontakt til universvæsenet, til helhedsvæsenet eller til guddommen. Og bønnen, den udvikler sig så også i fire trin, kan man sige. Og den kommer helt ned fra dyreriget. Dyret har det såkaldte angstskrig.
Det skulle være det eneste danske ord, hvor der er 7 konsonanter lige efter hinanden. A-N-G-S-T-S-K-R. Angst. Skrig. 7 konsonanter efter hinanden. Om det er nogen tid. Dyrs angstskrig er en bøn om hjælp. Og det har mennesket også. Der findes også almindelige humane materialister i Danmark, som blev udsat for en eller anden ulykke i fly eller bil, og så læser man i ugebladene, at de sagde, lige da flyet styrte, eller da lastbilen kom imod os, bad jeg til Gud om hjælp, og de blev selv meget overrasket over, og de gjorde det. Som Martinus siger, bøn er ikke noget, der er opfundet af paver og præster og gejstlige. Det er indbagt i dyrene og i menneskene. Alle levende væsener har alligevel et bånd. Fordi vi er et med Gud. Hver eneste menneske er en celle i Guddoms organisme. Jeg er gammel fysiklærer. Da jeg tager med uddannelse, så blev jeg jo civilingeniør. Men nu har jeg pensioneret mig, så, og nu har jeg fået nyt visitkort. Nu står der senilingeniør. Men jeg kan godt huske en lille smule af det, og jeg synes simpelthen bare, det er så logisk. Hvert eneste levende væsen har en bevidsthed, der er det elektriske felt. Hvad får man ud af det, hvis man tager summen af alle elektriske felter? Jamen, så bliver det jo et stort elektrisk felt, ikke? Og hvis livet er et stort elektrisk felt, hvis man kommer med en positiv ladning, så virker det ind på det store felt på den måde. Kommer med 2 positive ladninger, så virker det ind på en anden måde. Eller hvis det er negativ eller 3 negativ. Så det er jo klart, at jeg synes, det er så logisk, at man kan ikke gøre noget. Nogen synes, det lyder lidt mærkeligt med karma og skæbne lov, men sådan ud fra det fysiske elektriske. Vi kan ikke gøre en eneste handling, vi kan ikke tænke noget, for det er elektricitet. Det virker ind på omgivelserne, og så virker det også ind på mig. Så det er virkelig en levende dialog, vi har med omgivelserne, både på det ydre plan, men også på det indre plan. På det mest primitive stadium, så er denne telepatiske kontakt til universet en ønskeliste. Ligesom da man var barn, så skrev man en lang seddel til jul, hvad man ønskede sig. Så og bare jeg måtte binde i lotto, bare jeg kan få et sommerhus ned til stranden, bare jeg kan få en idealpartner, bare jeg kan få en masse spændsel, eller hvad man kan finde på at bede om. Men det er altså ønskeliste, og man kan også sige, at det man beder om, det er faktisk at få fordele til sig selv. Og på den måde kunne man faktisk godt risikere at være et minus for andre, fordi så får jeg måske for stor en del af kagen, og lad mig vinde 300 millioner kroner. Det var det sådan en dansker, der vandt for nylig. Åh, hvor ville jeg gerne vinde 300 millioner kroner. Men de kommer jo et sted fra. Så er det jo nogle andre, som bliver underbetalt og ikke får den der arbejde. For når jeg skal have så mange penge uden at have arbejdet, så må det være nogen, der arbejder for halv løn eller kvart løn, som ikke får pengene. Nå, men så kommer næste trin. Der siger Martinus, man kan anvende bønnen. Man er syg, man har problemer, man har smerter. Så kan man bede om at få kraft og styrke og energi til at tage sin sygdom. Man kan bede om at blive helbredt. Martinus mener ligefrem også, at man kan bede om at få hjælp. Og det kan også være åndelige væsener, som er med til at hjælpe til at helbrede en. Så kan man sige, at det kan jo da være egoistisk. Ja, men det kan da ikke skade de andre. Så slipper de derfor at tage sig af mig. Så jeg mener altså på lidt højere, der beder man om at få livskraft og livsmod. Man kan også bede om at få ro i sin bevidsthed. Man kan bede om at få optimisme og håb og ja, altså, noget af det vigtigste er måske at bede om at få kraft og styrke og energi til at gå igennem de her besværligheder. Der er bønderne kommet op på et højere trin. Hvis man så skulle gå op på et tredje trin, så kan man begynde at have den indstilling, at hvis der er et problem, så vil jeg gerne have den allerbedste løsning. Og så, selvom den skulle være ubekvem og ubehagelig for mig. Og så er vi ved at være inde ved sagens kerne, fordi hvad er det, vi går og tænker på? Jamen, jeg vil gerne have et nyt job, og jeg vil have en høj løn, og altså, vi går og tænker på alle de der behageligheder, vi skal have. Men nogle gange kan man jo komme i en situation, hvor det ikke bare er gode løsninger. Det kan måske være et trekantdrama, at manden han har fundet en elskerinde, og det er konen meget ked af, og hun vil gerne have ham tilbage, og der bliver sådan en hel masse rundt der. Men det, hvis nu konen sådan har en meget ideel livsholdning, så kan hun jo også bede om, at det her må løse sig på den bedste måde. Jeg beder om, at det må løse sig på den bedste måde. Hvis det er muligt, så vil jeg gerne have min mand tilbage. Men jeg beder om den bedste løsning, og så selvom det er ubekvemt og ubehageligt for mig. Og så siger Martinus, så er det ikke svært for en skytsengel at pude den rigtige idé ind i hovedet på folk. For når man har den indstilling, jeg ønsker den løsning, der er bedst for helheden. Hvordan vil helhedsvæsenet så reagere på det? Jamen, så får man jo alt medhold, så at sige, fra helhedsvæsenet. Hvis nu for eksempel jeg har ondt, nej, jeg træner måske, og det gør jeg altså ikke, men det er hypotetisk, til Copenhagen Marathon, så løber og løber, og så får jeg ondt i knæet. Jamen, jeg skal løbe det, går mere og mere ondt i knæet. Så mener Martinus, at de smerter, man har i knæet, det er i virkeligheden en bøn fra cellerne. De beder om hjælp. Jeg skal hjælpe dem, ikke?
Fordi så er jeg på en måde en guddom for mine celler. Men hvorfor i alverden skulle jeg da hjælpe dem, de små pjok dernede? Jo, jeg kunne jo gøre det, fordi at det ville være en fordel for mig selv. Fordi hvis de fik det bedre, så fik jeg det bedre, ikke? Og sådan er det så også, at jeg skal passe på lige, at det ikke slår ned, men altså på en måde, så er Gud jo altså også en stor egoist. Fordi hvis jeg beder om noget, der tager gavn for Gud, jamen så bliver det jo hørt. Hvis jeg beder om noget, der tager gavn for helheden, det kan helheden gå ind for. Hvis jeg beder om noget, der tager skade for helheden, hvis helheden så går ind for det, så er helheden jo i gang med at gøre det gradvist selvmord, ikke? Altså, hvis jeg gør noget, der skader helheden, det må helheden jo reagere imod. Så derfor bliver man altså også utrolig fri ved at begynde at gå ind på, at man vil være til gavn, glæde og velsignelse. Og altså, man kommer på bølgelængde med hele verdensaltet. Så det er altså et endnu højere trin i udviklingen. Man må gerne bede om det, man gerne vil have. Men ske ikke min, men din vilje, kan man så lægge til, ikke sandt? Altså man beder om, at det bedst mulige, det må ske. Så kan man tro, at så kan man da næsten ikke komme højere. Men Martinus mener, at bøndens højeste stadium, så er jeg nu kommet til nummer 4 i min nummerering. Og det er jo det, at målet med bønden, siger Martinus, det er samtale med guddommen. Det er at blive ven med livet, det er at blive ven med Gud. Og det er altså faktisk bare at føre en dialog. Og på et tidspunkt for nogle år siden, så var jeg lidt guide for nogle Esperanto turister i Danmark, og så var jeg på et slot. Jeg kan ikke huske, hvad det hed, ærligt nok. Det lå nede nærheden af Næstved, og der havde H.C. Andersen været på besøg flere gange, og i den forbindelse læste lidt om H.C. Andersen. Han skrev den her bog, Mit livs eventyr, ikke? Han skrev dagbog, og han havde jo sådan, hvad hedder det? Griffenfeldt. Ja, det kan godt være. Så skriver han jo i sin dagbog, altså han skriver dagbog, tak herre Gud, fordi jeg fik lov til at møde adelsfrøken Sofie, eller sådan og sådan, og tak fordi jeg fik lov til at opleve det og det, og man kan altså mærke, hvordan han har sådan et, kan man sige, et inderligt kosmisk gudsforhold, hvor han virkelig takker og funderer over livet. Det kan faktisk også være sådan, at der er en kone, der siger, min mand forstår mig ikke, men mine veninder forstår mig. Men det kan også blive endnu værre, min mand forstår mig ikke, og mine veninder forstår mig heller ikke. Ja, men altså der mener Martinus, at ved at blive ved med at tale med livet, kan man efterhånden nå dertil, at man føler sig forstået af livet, man føler sig forstået af Gud, mere end man føler sig forstået af andre. Min far, han var 13 år ældre end min mor, og han døde 12 år før min mor døde. Så min mor var alene de sidste 12 år, og hun var også interesseret i Martinus. Hun sagde faktisk, at det var en interessant forandring i hendes liv, fordi hun talte med min far om alt, hvad der lå hende på hjerte. Men da han så var væk, så må hun jo tale med en anden. Og hun synes faktisk, det forbedrer hendes gudsforhold meget, ikke sandt? At nu er hun så nødt til at debattere de der ting med guddommen. Så det er altså det, det skal være så eventyrligt og dejligt, at man skal komme til at opleve, at hele livet, det er altså et samvær med guddommen, at det er altså udtryk for kærlighed. I bogen Bisættelse skriver Martinus om søvn, og forklare, at det ikke er så godt at få for lidt søvn. Det kan være meget ødelæggende, og det har vi også haft flere fjernsynsprogrammer om. Jeg ved ikke, om vi følger nogen med i dem, men der har været nogle interessante programmer om folk der, som ikke kan sove, og de bliver helt ødelagt af det, og hvordan de kan få hjælp ved forskellige metoder. Men så får man jo hovedpine. Det er en overbelastning af nervesystemet, hvis man ikke får sovet nok. Og så er der også nogen, måske der har prøvet at sove alt for længe. Det kan man også få hovedpine af. Hvor meget skal man så sove? Jamen altså, skriver han så der, at man skal sove så meget, og den ideelle søvn er, at man sover i et samlet stræk, og så vågner man op og føler sig vel tilpas. Og så skriver Martinus videre i den bog. Blot tanken om at fortsætte sengelejet virker modbydende på væsenet, hvorefter det skyndsomst går en ny spændende dags oplevelser i møde. Og når man så dertil siger, når man stopper om morgenen og skal gå en ny dag i møde, så siger man, jeg vil være til gavn, glæde og velsignelse for alt, hvad jeg møder i dag. Jamen så har man jo virkelig fået den rigtige positive indstilling til livet. Tak.